du bare danset og danset og danset. Du gik ind i gamertot. Du bare danset og danset. Og jeg bare lyttede og lyttede, og du slet ikke hørte det. Jeg lyttede, mens du danset og danset. Hej og velkommen til DeppeTV, TV-kanalen til dig, som er en lidt modig og en lidt skæv type, der gerne vil inspirere os røven ud af bukserne til at skabe mere succes med dig selv og med din business. Velkommen til. Jeg hedder Anne Deppe, jeg er erhvervscoach og foredragsholder og online ninja bitch, laver alle mulige sjove ting på nettet. Og hver uge, der laver jeg DeppeTV til dig, til at inspirere dig til. I dag er temaet, hvordan er det at være en nobody en fordel for din business, især hvis du skal bruge dig selv som brand. Da jeg startede i sin tid, der havde jeg 4 læsere, og jeg tror en af dem var min mor, og en anden var min kæreste, og så har der vel været 2, der på en eller anden mærkelig måde har forvildet sig ind på min blog. Men efter noget tid, der begyndte jeg at blive en succes på nettet, fordi jeg begyndte at undersøge, hvad gør de andre for at blive en succes? Og alt det skal vi ikke ind på nu. Jeg holder et foredrag om ikke så længe omkring det der med blogging. Jeg lægger et link ind herunder, så kan du melde dig til, hvis du har lyst. Vi har alle sammen prøvet at være nye til noget. Første gang, du skulle sætte dig ind i bilen, da du skulle tage et kørekort, der tænker jeg, at du er rimelig glad for, at hele verden ikke så med. Men Anne, du er et brand. Jeg hører rigtig mange sige, jamen Anne, du er et brand, og derfor kan du tillade dig at gøre nogle ting, og derfor har du også succes med nogle ting. Ja, det kan man sagtens bilde sig selv ind, hvis man gerne vil have en eller anden grund til ikke at gå i gang. Fordi det, jeg siger til dig, det er en bullshit-historie, og det er kun en undskyldning, fordi du stadigvæk er bange. Nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. Det at være et brand er bestemt ikke nogen fordel i forhold til at kaste sig ud over nogle nye ting, og starte noget nyt op og være usikker omkring det og skulle starte et eller andet projekt op. Jeg har lige startet en gravidblog for noget tid siden, og ja, det var sådan, du bliver bare ikke en ny gravidblogger. Og jeg er lige så bange, som man er, når man ikke er nogen, eller man ikke er et kendt brand. Jeg har bare lige ret mange flere mennesker, der kigger på mig, og det kræver sådan ekstra, okay, nu gør vi det her, og jeg får sindssygt mange høvl for mange af de ting, jeg gør. Og det er altså en del af pakken. En af fordelene ved at være en nobody, jeg tror jo ikke på, at der er nogen, der er en nobody, men nu bruger jeg den her terminologi, som jeg ved, mange af jer derude sidder og bruger. Det er faktisk, at du kan tumle rundt, og du kan vælte, og du kan skvat, og du kan fuck op, og du kan få svinet en masse mennesker til, uden at det har særlig store konsekvenser. Så en af fordelene er faktisk, at du kan lege meget mere. Girl, set you hallelujah. Girl, set you hallelujah. Cause uptown funk don't give it to you. Cause uptown funk don't give it to you. Så der er en grund til, at for eksempel sådan en som Justin Bieber, at der er nogle opgaver, han for eksempel først får nu, hvor han er på sit niveau af berømmelse og fame, som han ikke på nogen måde ville have klaret i starten, fordi han var ikke trænet nok. Og han havde ikke nok erfaring i forhold til at deale med nogle forskellige slags problematikker. Så en af fordelene ved at være en nobody, det er faktisk, at du har verden som legeplads, og der er ikke så mange øjne, der hviler på dig, så du kan faktisk teste rigtig meget af. Og det er en mega fordel, når du har med drømme at gøre, fordi drømme er lavet af noget særligt stof. Det er fint, og det går meget, meget let i stykker, især når vi nogen i verden taler vores drømme ned og fortæller, at nøj, det er en dårlig idé, og der er alligevel aldrig nogen, der vil læse det, du skriver, og den der business-idé bliver aldrig til noget, og hvem er du, taber? Vi har så meget kritik mod vores drømme, og vores job er altså at beskytte det. Og ved at være en nobody, hvor ingens øjne hviler på dig nu, så har du en kæmpe fordel i forhold til at komme ud over rammen. Ej, caramba! Alle dem, du i dag opfatter eller ser som en somebody i dine øjne, de har været en nobody på et tidspunkt. Alle er startet fra nul. Og lige netop ved at være nobody, så kan du tillade dig at spørge om hjælp til mange flere ting, fordi folk ikke har ikke et eller andet mærkeligt forudindtaget billede af, jamen det må hun da have styr på, hun har da blogget i vildt mange år, hun har vildt meget succes, hun tjener vildt mange penge, og hvor det sådan, du kan spille blondinekortet eller I know nothing kortet. Som altid har jeg en opgave med til dig, og jeg vil opfordre dig meget, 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 meget kraftigt til at benytte dig af den her opgave, for hvis du på nogen måde er en af de mennesker, der sidder og er bange for at komme ud over rampen, du kan ikke tænke dig til løsningen. Du kan ikke sidde her og tænke 3 måneder frem til, hvordan det kommer til at se ud, hvis du ikke her, hvor du er nu i dag, mens du ser den her video, gør noget aktivt. Jeg siger ikke, at du skal gå ud og udbasonere alle dine store visioner på Facebook. Det er sådan et rimelig stort skridt, især hvis man er bange for at komme ud over rampen. Men der er noget, du skal gøre i dag, og du skal gøre det, inden du går i seng. Jeg vil faktisk opfordre dig til, og lige snart jeg har givet dig opgaven, pause videoen og gør det med det samme, for så er det gjort. Og så skifter du fra at være en af de 96%
mennesker, som aldrig nogensinde kommer til at gøre noget ved deres drømme. Og så hopper du lige præcis over på de der 4%, som er nogle kickass modige, pisse seje mennesker, der hopper ud på den anden side, og som lever deres drømme, og som gør noget hver eneste freaking dag for at få drømmen til at leve. Og det behøver ikke at være særlig meget, men vi skal rykke os en lille smule hver eneste dag. Det første, du skal gøre, det er at kigge på, hvad er det egentlig, jeg er bange for? Og ikke sådan noget stort med, at jeg er bange for, at det går galt. Det er vi alle sammen. Men mere sådan, hvordan ser din frygt egentlig ud, hvis du skulle tegne den? I see dead people. Den første ting, du skal skrive ned i kommentarfeltet hernede under, der skriver du, jeg er bange for sådan og sådan. Når du så har gjort det, så skal du beslutte dig for en lille bitte ting, du kan gøre for at være eller gøre det, du er bange for. Og nu skal du høre godt efter. Det må maks tage 10 sekunder, det du gør, og det skal være sjovt. Det vil sige, hvis du er bange for at lyde dagbogsagtigt på din blog eksempelvis, så det du skal gøre, det er, at du skal bruge 10 sekunder på netop at lyde dagbogsagtigt på din blog. Så du skal simpelthen begynde at være det, som du er bange for at være, men du skal gøre det sådan i light version, så det bliver lidt sjovt at lyde dagbogsagtigt. Giver det mening? Hvis ikke, så spørg, så jeg vil helt vildt gerne hjælpe. Kom ned i kommentarfeltet og sig, jeg forstår ikke opgaven i dag, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig. Fordi drømmene er altså med til at skabe dit i morgen, men også midt i morgen, og jeg har brug for en positiv verden, især i den tid, vi lever lige nu. Men det starter med, at vi er nogle mennesker, der tør at se os selv i øjnene, og vi tør at følge de drømme, der lever så voldsomt meget inde i vores blodårer og i vores hjerte og i vores system. Der er ikke andre end dig til at leve din drøm, og jeg kan ikke hive det ud af dig, medmindre du begynder at gøre nogle af de her ting, som du får at vide i videoerne. Det er i hvert fald mit eneste forsøg på, eller mit bedste forsøg på, at hjælpe dig ud over rampen. Men jeg kan sige den ene ting efter den anden, hver eneste freaking onsdag til dig. Men jeg kan ikke gøre det for dig. Du er nødt til at gøre bare en brøkdel af det selv, så skal du nok komme over og blive en af de 4%, der rent faktisk skaber den verden, vi vågner op til i morgen. Tusind tak, fordi du så med i dag. Som altid en fornøjelse. Hjælp mig med at dele videoen. Jeg kan kun sidde og fyre en masse kloge ord af, eller mindre kloge, eller hvordan man nu ser de her videoer. Men jeg har simpelthen så meget brug for hjælp til at få dem delt. Så hvis den på nogen måde har skabt værdi for dig, og du kan mærke en eller anden form for inspiration, eller glæde, eller du kan mærke, at dit hjerte er blevet talt til, så tryk del, og så del videoen med dine venner på Twitter, eller på Facebook. Tusind tak for i dag. Jeg glæder mig allerede til næste uge, og jeg har et pissegodt tema. Jeg skal holde op med at bande så meget. Jeg har et virkelig godt dale med Sørens tema med til dig, som jeg glæder mig til at dele. Vi ses næste uge. Ha' det godt, Sline.